Det hele startede sådan her. Nu tror jeg sgu den bipper. Vi har noget her. Efter kun et halvt år med en hobbydetektor til hver, var der bid. På denne mark ved Strandby, nord for Fred. Første fund gjorde brødrene den 9. september sidste år. Det blev til 40 mønter på én dag. Først tre dage senere, da de hævde en torshammer op af jorden, kontaktede de det lokale museum. Men arkeologerne vurderede, at jorden var for hård. I hemmelighed har den beskattede mark ligget brak indtil i går, hvor drengene i samarbejde med arkeologerne søgte i jorden igen. Jeg har magt og agt. Fundet favner nu over 300 mønter. Hvis vi ser kongen, der gjorde danerne kristne. Hver enkelt fund. Fedeste, det har været vores torshammer. Brødrene er stolte over at kunne bidrage til Danmarks historien og håber på at kunne gøre det igen. Og hvis I må godt gå og snakke sammen.